så skete det, mange iPhone-fans havde ventet på. De nye telefoner kom til salg i Danmark. Velkommen til meremobil.dk Web TV. Apples iPhone 6S og 6S Plus er nu nået ud i de danske forretninger, og som altid var flere teleselskaber klar med køhype og hygge om de første kunder, der havde valgt at stille sig i kø for at være blandt de allerførste med en ny iPhone. Vi kom i går aftes cirka 8:15, altså onsdag. Og jeg har siddet her lige siden klokken 10 i morges. Køerne i år de nåede dog ikke op på samme højder som det, vi tidligere har set. Det hænger ikke sammen med en faldende popularitet for iPhone i Danmark, men det faktum, at det nu er blevet lettere at få fat i en ny iPhone, end det tidligere har været. Et kvarter før salgstarten gik, kunne teleselskabet 3 rapportere, at der var 40 i kø ved deres butik i Lyngby, mens 17 havde fundet vej til Strøget i København. I Aalborg blev der holdt iPhone-fest for kun 5 kunder. Telenor de holdt åben i 6 forretninger, 3 i 5, og Telia de havde ligeledes valgt at holde åben i 6 butikker. Udviklingen med færre personer i kø til at købe en ny iPhone på åbningsdagen sås også ved Apples flagship store på Fifth Avenue i New York. Her var der tydeligvis forventet flere gæster, end tilfældet blev. Det forhindrede dog ikke Apples personale i at arrangere high fives og jubelråb til de første med den nye telefon i lommen, ganske som det også ses, når Apple holder arrangementer andre steder i verden. I Danmark har der været forsalg af de nye iPhones rigtig mange steder. Telia kunne for eksempel fortælle, at de havde 10.000 mennesker i kø til at skrive sig op til en ny iPhone på webshoppen, dengang forsalget startede. Og også det er naturligvis med til at påvirke, hvor mange der gider trodse efterårskulden og stille sig i kø omkring midnat for at være den første med en ny Apple-telefon i lommen. Hvad er det første, I skal tjekke ved den nye iPhone 6S? Jamen, jeg skal nok trykke lidt hårdt på skærmen og se, hvordan det nye 3D-touch fungerer. Og se, hvad det dur til, om det er brugbart på længere sigt, eller om det bare er lige nu her, hvor det er nyt, og det er sjovt. Det er nok 3D-touch. Det gør en stor forskel. Men det har nok glædet mig mest, det er faktisk 4K-video. Det med at være først, det er faktisk ikke kun en lokal dansk tendens. Det er også vigtigt for kunder rundt omkring i verden. I like to be the first to have it, so I just wanted to have it now. I guess it's a bit just selfish, as I want it now, so I just wait in line and get it now. Efter åbningsweekenden i USA kunne Apple rapportere 13 millioner solgte eksemplarer af 6S og 6S Plus, og det er ifølge Apples direktør Tim Cook det største salg af iPhones nogensinde i en åbningsweekend. Oh, det er sådan lidt besværligt ikke at have en smartphone nu, synes jeg også. Den er bare, ja. Det kunne være meget fedt. Den mest populære iPhone blandt de nye i Danmark er iPhone 6S, med 64 GB hukommelse og i farven Space Gray.